det er genialt. Tak. Så kan eleverne se Shazza Mikas kunst. Hallo, vi kan også bare selv udstille os selv. Og så kan du ikke gøre. Det tror jeg ikke er en god idé, Jasmin. Du ved godt, hvis vi skal lave noget kunst, så skal vi finde et billedkunstlokale. Det skal vi. På jagt! Har du fundet det? Ja, kom med nøglen. Mika, han er en nøglekeeper i dag, for jeg tør slet ikke have ansvaret for den. Nej, så er det meget løsning. Ja, gør det. Nej. What? Der er meget maling. Så meget maling. Nej. Men jeg vil også gerne lave et eller andet ler eller sådan noget. Jeg vil gerne lave ler. Jeg vil gerne lave et eller andet. Altså, hvad er det her? Så prøv at finde noget ler. Jeg troede lige, det her var en appelsin. En indtørret appelsin. Det var en filtkugle, som Arjan har lavet. Skud til Arjan. Okay. Kreativ. Prøv at høre. Vi må ikke bruge for lang tid på det her, Jasmin. Der er mange ting, vi skal nå i dag. Ja, men vi laver et lærred nu. Vi laver noget kunst. Og så skal det op på udstilling for hele skolen. Ej, men jeg elsker det. Vi har sugerør. Vi har filt. Vi har ler. Vi har mærkelige ting. Vi har æg. Ja. Altså, vi skal bare være kreative, og der er ingen limits. Vi må gøre lige, hvad vi har lyst til, okay? Så er det bare i gang med at male? Yes. Okay. Ej. Mika! Han klattede med en maling over på mit maleri. Vi har malet i en halv time nu, og Mika han skal til noget rigtig spændende. Det skal jeg nemlig. Jeg vil lave 2 øjne. De 2 øjne, de skal sidde lige her. Fordi for at se, hvor kreativ jeg har været. Sådan der. Ej, hvor er du god! Kan I se, hvem det er? Hvor fed er den ikke lige, det her maleri? Så popping på de der øjne der. Hey, skal I se mit maleri? Det er rigtigt. Min tanke er, at når folk kommer ind på skolen, så skal de igen kunne se, at vi har været her. Så jeg har lavet et Shazza Mika-billede. Nice. Nu tænker jeg, at vi laver en lille challenge. Vi har 3 minutter til at lave et mesterværk med ler. Og vi er fælles om. Kun 3 minutter? 3 minutter. Og vi sætter timer det hele. Og så må vi bare... 3, Hvad? 2, 1. Okay, vi har 3 minutter til at lave 3 minutter? flot skulptur. Altså, laver vi den sammen, eller laver vi en der? Nej, vi laver den sammen. Nå, vi laver den sammen. Det her, det er det, vi bygger ud fra, okay? Det bliver det grimmeste i hele verden, det her. Jeg ved ikke, hvad jeg er i gang i. Hvad laver jeg med de her sugerør? Jeg kalder det her for den pelsede bro. Wow. Nej. Hvor det er klamt. Hvor det er grimt, det her. Okay, vi laver hver vores, apparently. Ja, det gør vi nemlig. Ej, du laver Thanos. Infinity Gauntlet. Infinity Stones. Nej, 1 minut tilbage. Shit. Nej. Jeg har nogle fjer. Har du fjer? Jeg har fjer. Hvorfor skal der fjer ind? Kom, Mika. Jeg har 40 sekunder. Når du er færdig med din, så må du gerne hjælpe til. Der skal bare fjer i. Jeg hjælper dig nu. Jeg får jo ikke lov til at lave på min egen. Jamen, vi er jo fælles om det her. Det har du ret. Ja. Så! Mika, stop! Jamen, der er bare lige 1. Nej, træd væk fra dit mesterværk. Ja, sådan der. Okay, sådan der. Yes. Okay, du hjælper også mig. Altså, jeg hjælper også dig, så må jeg godt lige sætte det sidste flere, ikke? Det var godt nok 3 hurtige minutter. Jamen, mit værk hedder Den Pelsede Bro. Hvad hedder din? Det hedder Fjermonsteret. Okay, Jasmin, nu har vi brugt nok tid her. Lad os få de her mesterværker op i glasmontret. Okay. Ej, hvor er det spændende, Mika. Vores første kunstudstilling. Okay, dit, Jasmin, det står sådan, så når folk kommer ind ad indgangen. Ej, det er så sjovt, det her. Wow. Jasmin, min står jo mega grimt. Nej, Mika, den skal bare lige tørre, så kan vi stille den rigtige i morgen, okay? Okay. Okay, vi henter lige vores lermesterværker. Nej, hvor er den grim. Nej, hvor er den flot. Tak. Prøv at komme på den anden side. Wow. Fjermonstret af Jasmin 2026. Og så kommer min op. Wow. Mika, det har du altså virkelig gjort godt. Den Pelsede Bro af Mika 2026. Og så skal det her aldrig skiftes ud, faktisk. Det er fuldstændig genialt. Hvem ved, hvis vi ikke var blevet YouTuber, så kunne det være, at vi havde været malere eller Artister. Kunstnere. Vi skal videre. Vi har været kunstnere i lidt for lang tid nu. Det er rigtigt. Jeg tror, det her, det er lærerværelset. Okay. Spændende. Der står der møde. Det er sådan nogle mødelokaler. Så det her, så skal vi have en jobsamtale. Ja, selvfølgelig. Må jeg få jobbet? Ja. Hvornår kan jeg starte? Tillykke med det. Ja. I morgen. I morgen? Jeg kan starte i morgen? Ja. Okay, tak for jobbet. Det var så lidt. Vi ses i morgen. Wow. Hold da op. Det er altså også sindssygt ud. Kæmpe printer. Wow. Jeg fik et chok, Mika.
Hey Jasmin, den her kunne jeg da godt bruge resten af videoen. Forfærdeligt. Nå, bare kom med. Det går ikke. Kom nu, Jasmin. Mika. Hallo? Er der nogen? Det her, Jasmin. Det er jo her, at lærerne hygger. Prøv lige at overveje, hvor luksus de har. Altså, det er jo her, man ikke tør gå hen, når man er elev. Ja, det er her, man ikke bare kan sådan gøre lige, hvad man vil, ikke? Som elev. Altså, hvor laver dine øjne, Mika? Det var jo hyggeligt. Hop! Hvem var det, der havde dig? Var det dig, Mika? Nej, det var det ikke! Æbleman! Kom indenfor! Æbleman! Okay, stop. 1, 2, 3, 4. Altså, jeg ved ikke, er du lærer? Jeg lærer her. Han banker på døren, og så siger han lige pludselig, nu har I været her i nogle timer, så tænker jeg, I skulle til eksamen. Hvad sagde du? Ja, så tænker jeg, I må have lært en hel masse. Nu har I været her på skolen. Så skal I da selvfølgelig til en eksamen. Så tænker jeg da sådan noget. Og så skal I selvfølgelig nok også få en karakter og sådan noget. Nej! Er vi snart i eksamen? Jasmin, det har du da ikke fortalt mig. Jeg ved ikke om det her! Hej. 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 Ja, I skal jo til eksamen. Ja. Så I skal trække en kuvert hver. Må jeg godt tage noget vand først? Ja, det må du gerne. Må jeg godt tage noget chokolade, ja? Mika? Skal jeg hjælpe dig? Nej, jeg har det fint. Jeg tager et stykke chokolade. Så er jeg klar. Jeg er også lidt mindre nervøs nu. Sådan her. Lav en analyse og fortolkning af sangteksten til Super Sommer. Ja. Teksten handler jo om det her med at have en super sommer, og sangen starter ud med vi smører solcreme på. Og det er jo lidt ligesom her, vi kommer ind på sådan solens energiske elementer. Der er noget med, at der er en dreng, der hedder Morten. Ja. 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 Det er noget med en and. Hvad symboliserer anden? Anden. Ja. Den symboliserer... Godt spørgsmål, egentlig. Det er dit spørgsmål. Ja. Anden symboliserer det her med at have det sjovt og være let. Hvad? Altså være let i sindet. En and flyder på vandet. Og det handler, sangen handler også meget om at klaske på sin lår. Jeg synger teksten lige om lidt. Så klask på dine lår. Hvis du vil have en super sommer, har du brug for hjælp. Så ring til JMM. Ja. Sådan, flot. Tak, Mika. Den er god. Den her? Ja, den er god. Okay. Lav en analyse og fortolkning af sangteksten til Ikke Mere Mælk. Okay, så den her sang, den har faktisk en dybere mening, end mange tror. Fordi det handler om det her med at indse i hverdagen, at det er de små ting, der ligesom betyder noget. Og i det her tilfælde er det, at der ikke er mere mælk. Det er ligesom her, hvor at Mika og Tobias, som er sangskriver af den her sang, indser, at det er de her små ting, som at der ikke er mere mælk, som ligesom kan få verden til at bryde sammen. Til at være taknemmelig. Du er ikke en del af det her. Hvilket spejler sig lidt op af romantikken. I sangen falder der kakaopulver ned fra himlen. Ja, det drøjer så ligesom ned fra himlen. Okay, hvor realistisk tænker I det? Er det noget, I har oplevet? Altså, har du set Det regner med frikadeller? Den Det er rimelig realistisk. Den er ret realistisk. Og det her, det er jo så bare tilfældet med, hvor de ligesom bestiller kakaopulver. Så det regner ned. Okay, hvordan laver man lasagne?
Jeg har lige lavet lasagne. Okay, så Mornay-sauce, lasagneplader, en god kødsauce, masser af ost på toppen. Ja, Hvor meget kan I sige på tysk? Ich heiße Mika und ich wohne in Dänemark. Ich möchte gerne eine Currywurst. Und ich bin 29 Jahre alt. Så tager alle mine, Mika, det er tavligt. Und ich liebe dich. Okay, du kan måske sige det på fransk. Ja, sagt. Sig, nej, shit, oui. Ja. Jeg har jo skrevet nogle ting ned her. Bare kom med. Var jo lidt usikre, men der var alligevel også mange ting, I vidste. Især dig. Altså, så du har faktisk... jeg har givet dig 12. Hvad? Især Mika? Jeg har givet dig 4. Jeg har fået 12! Du var altså meget... Så Mika får 12, og jeg får 4? Ja. Ja! Jeg har fået 4. Ja, men ved du godt, det er jo en god karakter. det er 16. Vi har fået 16 til sammen. 16! Er der nogen, der nogensinde har fået 16 til en eksamen? det tror jeg ikke. Tak for nu. Nej, det var en fornøjelse. Kom. Okay. Vi ses. Vi tager den her med, okay? Sådan helt seriøst, det var ikke aftalt det der med læreren. Jeg havde ingen idé om, at vi skulle til eksamen. Men lige pludselig kom han bare forbi og var sådan, hey, jeg har hørt, I er her, og det er så random, men det var en genial oplevelse. Ja, det må man sige. Det var meget normal eksamen, tror jeg egentlig. Ja, det er sådan, det er jo sådan eksamen er, ikke? Ja, det. Hallo, og vi fik 16 i karakter. Men nu er vi taget ind i hjemkundskabslokalet, fordi Vi skal lave pizza! Og det er måske ikke så avanceret at lave pizza, når man køber sådan en dej her, men... Nej, men det skal lige siges, I ved jo godt derude, når vi plejer at lave 24 timers challenge, så plejer vi at bestille vores mad, og så plejer vi lige sådan at prøve at tage imod det, uden at komme ud af stedet. Men vi tænkte, i dag, der er vi altså bare gode, og så har vi købt mad med hjemmefra, fordi vi vidste, at der var hjemmekundskabslokale. Præcis, så kan man lige så godt bruge det jo. Så kan vi da... Men altså, ja, vi kunne godt have lavet en dej for bunden, men det magter vi ikke helt. Ja, det ser virkelig kedeligt ud. Nej, hvad? Det skal nok blive godt. Det skal nok blive godt. Først skal der pizzasauce på. Så skal der kød på. Sidst, men ikke mindst, Ost. Og der skal ikke spares på det. Og vupti, så har man 2 lækre pizzaer. de skal i ovnen. Sådan! Prøv lige at se, hvor gode de blev, mand. Hvor er det lækkert. Mika, hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Jeg åbner for kantinen. Vi skal servere pizza i kantinen. Hvad? Hvad? Hallo? Hej. Hvordan kan jeg hjælpe dem? Jeg vil gerne bede om de 2 pizzaer der. Ja, de er 2. Ja, tak. Nej, undskyld. 4.000. Hvad? 4.898 Det kan kroner. ikke passe for 2 pizzaer. Ja. 2.000 kroner hver. Sidste tilbud, 4.500. Fik jeg bare lige en idé, ikke, Jasmin? Ja. Du må lige sige til, hvis det virker lidt for forkert. Men der er ingen lærer til at bestemme over os. Jeg tænkte bare lige, hvad hvis man lige lånte den her til sin pizza? Okay. Ja, altså en lille klat, det har vel aldrig skadet. Super!